Og velkommen til vores fældekursus. Vi havde et sidste år, samme dato. Vi skulle over til passe samme dato igen. Samme sted, samme oplægsholder. Og det var vi vældig godt tilfreds med. Så derfor vil vi gerne gentage succesen. Det handler om, det er jo, at vi har mange her, der sidder på B-pladser. Men vi vil også gerne have nogen, som udvide reguleringsmulighederne. Og det er B-pladser, det er bagjagt og så fældefangst. Men det er ikke let at fange voksenvognen i fælder. Men det kan Niels Erik. Vi kan godt sige, at du er lidt nørdet på en positiv måde. Vi kan også kalde det ekspert. I hvert fald, når vi snakker fangst af morhund. Og man er jo ved at falde ned i stolen, når man hører, at et år havde du fanget 92 i fælder. Året efter 72, 52, og du har fanget 3 i år, 4. Hvor mange har fanget i år? Det er kun fanget 2. Kun 2, nå. Ja. Det er også, der er jo ikke så mange, som der har været. Og derfor har jeg set virkelig sådan i metodikken, og det gælder både fælde, hvordan den skal være, opsætning, fodring, at vi ned til små petitesser. Og de guldkorn kan vi jo lige så godt få med. Og det er derfor, at vi vil gerne have, at han kommer. Jeg ved ikke, Jesper, kender du nogen, der kan komme til at fange fælder? Det tør jeg ikke. Nej, det er selvfølgelig gør det ikke det. Nå, men og så gør vi sådan, at I må gerne spørge undervejs. Vi korter nok spørgsmål lidt af, så det ikke bliver alt for lange dialog, for ellers skal det være, hvis tiden skrider. Og så skal vi ud i praktikken. Og jeg har 2 fælde med. Vi deler jer i 2 hold. Og der skal vi så ud og prøve at sætte fælderne herude efter de anvisninger, Niels Erik kan komme med. Så skal I selv måle med. Og så kommer Niels Erik ligesom til eksamen. Nå, hvad har I så tænkt jer? Hvorfor I selv sådan? Ej, sådan vi gør. Ja. Knap så hårdt. Ej. Men for ligesom at prøve, hvordan er det i praksis. Så og sidste år havde vi kun til 12, og i år har vi altså sat det til klokken 1, fordi det kniv at nå de sidste år. Så jeg håber, at det er okay. Og så glæder jeg. Så velkommen. Tak skal du have. Jamen, tak fordi jeg måtte komme og fortælle om det, jeg går og roder med til daglig. Jeg synes, det er spændende at arbejde med fælder. Det er et godt supplement til det, jeg sidder og skyde. Det har jeg også gjort. Og i nogle tilfælde, når de bliver alt for besværlige, så kan det godt blive løsningen, at man skal ud og tage det sidste dyr ved at skyde den. Men generelt så jeg synes jeg faktisk, det lykkes at bruge fælder. Fordelen ved at bruge fælder, det er, at de arbejder døgnet rundt. Man kan tilgå dem, når det passer ind i ens dagligdag. Og så er det, det er spændende. Det giver det samme kick, når man fanger et dyr, som når I sidder ude og skyder. Det der optakt, man sidder og kigger hjemme på billederne og kommer ind, man kan se, nu er det lige ved at lykkes, nej, så lykkes det ikke, og så nu er det lige ved at lykkes igen. Det er faktisk spændende at følge. Jeg har samtidig siddet op til klokken 3 om natten for ligesom at følge, hvad der er, der sker. Ulempen, det er, at fælderne, de skal stå tæt på ledelinjer, og i nogle tilfælde, så er det et stykke inde i terrænet. Men det tager jeg egentlig som en oplevelse. For det første, så er det jo sundt at komme ud og få noget motion. De siger, at man skal gå 8.000 skridt om dagen, så det kan man godt få ved at bruge fælder. Det er ofte sådan, at de gode ledelinjer, de ligger lidt langt fra offentlig vej. Men det giver også mange gode naturoplevelser, når man kommer derind. Man ser meget. Forleden dag, så var der lige pludselig kommet et sted, hvor jeg arbejder, der var kommet en rulle kronhjorte ud. Faktisk gik der 40 sammen. Der var en havørn derude også. Så
Det giver rigtig mange gode oplevelser at komme ud. Tror jeg nok lidt flere, end når I sidder om natten. Der ser jeg ikke helt det samme. Men så jeg kan varmt opfordre. Det er spændende at arbejde med. Når man begynder at bruge fælder, lige så vel som hvis man laver en baitplads, så er det vigtigt at få succes så hurtigt som muligt, for ligesom at blive ved med at have energien. Jeg plejer at sige, at succes det giver energi, og energi det giver succes. For at det skal lykkes så godt som overhovedet muligt, så er der 3 vigtige faktorer, man skal ligesom få på plads, inden man rigtig starter op. Det er, at man skal som nummer 1 finde en fældetype, man har tillid til, og der dur. Man skal have det med mestkamera, og så skal man finde den rigtige placering til fælden. De ting der, de er de allervigtigste faktorer for en succes. Fældetyper, der har jeg prøvet efterhånden temmelig mange. Vi har 3 rørfælder i vores område. Jeg tror egentlig i og for sig, at rørfælder er ganske udmærket. De er bare ikke gode i det terræn, jeg arbejder i. Jeg arbejder i fjordområdet, hvor der er meget rørskov, og der har jeg indtryk af, at mor hun helst vil ikke ude på en tør plet ude i tagrørene. Der er læ, der er frisk luft, og de kan høre, hvis det er sådan, der kommer noget, der truer dem ud i nærheden af den. Så jeg tror simpelthen, det er derfor. De går ikke så meget i grav ude hos os, som de vil gøre længere inde i landet. Jeg hører i hvert fald, at rørfælder giver rimeligt med fangster andre steder i landet. Der er sådan en anden ulempe ved rørfælder. Når først man har lagt dem, så ligger de der. Altså de er besværlige at flytte rundt med. Men ligger de et godt sted, så er det jo udmærket, så skal man ikke gå og flytte med dem. For ligesom at lave et forsøg, om det var fordi, at morhunden simpelthen ikke ville lade sig fange, så satte vi faktisk en trådfælde op 20 meter fra en af vores rørfælder. Vi havde morhunden omkring, og vi fodrede også i rørfælderne, samtidig med at vi fodrede i trådfælderne. I den periode, vi lavede forsøget, der fangede vi faktisk 40 morhunden i trådfælden, der stod 20 meter derfra. Vi fangede 0 i rørfælden. Men igen, jeg tror, det er biotopen, der gør, at de hellere vil være ude i rørskoven, end de vil gå i en grav for at finde læ og dækning. Så har vi også brugt den her. Det er egentlig i og for sig også en god fælde. Altså, når først man er fanget, så kommer de i hvert fald ikke ud af den igen. Ulempen ved den er, at når man skal transportere den langt ind i terrænet, så er den tung. Man skal i hvert fald være 2 mand til den. Så er der også den ulempe ved det, at når træet, rammen, den bliver våd, så udvider den sig en lille smule. Og der skal man være opmærksom på, at lågen, eller klappen hele tiden kan falde ned. At den ikke bliver hængende op. Og så har den en ulempe mere. Når man skal tage dyrene ud, så skal man hen foran. Og så ligger man kravle der og sætter færd af. Jeg vil helst tilgå mine fælder enten fra bagenden eller fra siden af, for ikke at sætte færd og trampe vegetationen ned her foran. Jeg bilder mig ind, at det har en eller anden afskrækkende virkning. Det her, det er nuancer. Jeg vil ikke sige, at det ikke kan lade sig gøre. Det kan det helt sikkert. Men det er nuancer, der gør forskellen, om det lykkes eller ikke lykkes. Det er ganske små justeringer og små ting, der gør forskellen. Så kan vi over til at bruge trådfælder. Den første version, vi brugte, det var den her. Den var i og for sig rigtig god. Den var nem at slæbe ind i terrænet. Til at begynde med, så havde den den stang, der udløste, den hang over i den ene side, og det gjorde, at lågen blev skæv. Og det bevirkede så, at når den så skulle klappe, så klikkede den kun i den ene side, og ikke i den anden. Og det fandt dyrene ret hurtigt ud af, så smuttede de ud. Det modificerede vi ved at lave udløssystemet på den måde her. Vi kan stille momentet, som skal få fælden til at udløse helt let, så vi faktisk kan fange rotter i den. Vi kan også stille det så hårdt, så vi ikke fanger mor i den. Så det er egentlig et rimelig godt system. Og så ved at ophænget er på midten af lågen,
så bliver lågen ikke skæv. Og ved at systemet er udformet som det er, så kan vi faktisk lægge op til 1 kilo på lågen, eller spænde på lågen. Her er det en jernstang, en firkantet jernstang, vi har spændt på, for at få den simpelthen til at banke i, når den smækker. Det har egentlig virket godt nok. Ulempen er også ved den type fælde her, det er, at rammen, den er temmelig synlig. Altså det virker ligesom om, at de skal gå ind igennem en port. Og det har vi en forestilling om, at det virker en lille smule afskrækkende. Så derfor begyndte vi at eksperimentere med den anden type. Og så kom vi frem til den her. Den har vi nogle rigtig gode erfaringer med. Vi har sjældent udslip efter, at lågen den er smækket. Vi kan igen, ligesom på den anden, lægge en vægt på pladen, og udløssystemet, det er også det samme. Så vi kan ligesom stille momentet i forhold til, hvad det er, vi vil fange. En gang imellem, hvis vi har mange rotter på vores plads, så sætter vi lige fjederen lidt let, og så fanger vi rotter. Og når vi så ligesom har fået ryddet lidt op i dem, så spænder vi fjederen igen, fordi der er ingen grund til, at småfugle, eller hvad det er, der kommer ind i fælden, at de udløser. Fælden, den vejer næsten ingenting. En mand kan bære den langt ind i terrænet, uden at blive overbelastet. Så er den billige indkøb faktisk. Der er mange andre fælder, som koster væsentligt mere end den her. Og igen, så, som jeg nævnte, så er trædepladen justerbar. Og så kan den stilles for siden. Altså foderlemmen, den er oveni, altså midt i fælden. Trædepladen, som udløser fælden, er også midt i fælden. Vi har en idé om, at der skal være en vis afstand, når dyrene går ind. De skal helst ikke for tæt på bagenden af fælden. Det er ligesom, det virker afskrækkende, at når de når op imod en mur. Så der skal være en afstand fra trædepladen så ud til endevæggen. Den er rigtig nem at dække ind i det terræn, den står i. Så det er i hvert fald en type, som vi vil blive ved med at bruge, den her. Men helt sikkert, så findes der mange andre gode typer. Vi havde en med en jernplade, der faldt ned. Problemet var bare, at ude hos os, der blæser det meget. Der er ikke ret meget læ der, hvor fælderne står. Og når det blæser, så står pladen og klaffer. Og det skræmmer også dyrene. Så det er indtil videre den bedste type, vi har eksperimenteret med. Så bruger vi kamera i stedet for en elektronisk anordning til at melde, om fælden er udløst. Og det gør vi for at med kameraet at observere, hvordan dyrene reagerer på en fældeopstilling. Hvis vi kigger på det første billede her, så ser vi morhunden, den står og ligesom og stejler en lille smule, rejser hovedet op og ser meget skeptisk ud i forhold til halen. Den stritter en lille smule, og man kan i hvert fald tydeligt se, at den indikerer, at den tør ikke komme tættere på her. Hvad der er galt her, det kan man jo kun gætte om. Men for eksempel de der sprosser på endevæggen eller på afslutningen af fælden, de virker i hvert fald ikke beroligende på dyrene. Så har vi også sat 2 fælder op ved siden af hinanden. Det virker helt unaturligt i det terræn, de står i. Så jeg tror, det er sådan nogle ting, der gør, at vi ikke kunne fange. Vi havde fælderne stående i en måned, og dyrene færdedes omkring dem. De kommer aldrig nærmere end 2 meter til fælderne. Da vi så efterfølgende lavede en opstilling, som lignede den der, så fangede vi 8 i løbet af 1,5 uge. Og der kan I også se på dyrene. De har en helt anden adfærd i forhold til fælden. I kan se den der, den står og tænker, kan du ikke flytte dig, din tyk trunte? Fordi der er et eller andet derinde, jeg gerne vil ind og have. Og det er faktisk sådan, at efterhånden så kan vi se dagen før, når dyrene er ved fælden, at i morgen, der sidder de der. Det kan man simpelthen se på adfærden. Altså hvis de for eksempel sidder og kigger ind i fælden, og tænker, man kan ligefrem se, jamen det kan man også se på den der,
man kan ligefrem se, at den tænker, at det der, det vil jeg ind og have. Det er simpelthen et godt tegn på, at man har lavet en god opstilling. Så er der krav til kamera. De kameraer, vi får i dag, de kan sådan set leve op til de krav, der stilles for at overvåge en fælde. Dem I har i hvert fald, de kan. Det ved jeg. En ting, der er vigtigt, det kunne de gamle kameraer og billige kameraer ikke. Det var, at de kunne ikke samtidig sende billeder på timer, og så samtidig sende på bevægelser. Man skulle ligesom vælge enten det ene eller det andet. For at bruge elektronisk anordning til at overvåge fælden med, så skal den jo tjekke fælden mindst 2 gange i døgnet. Og hvis man stiller kameraet, de gamle kameraer til det, jamen så får man ikke adfærden på dyrene registreret. Men de kameraer, I har, de kan det der. Så er det også godt at have en rigtig god antenne på kameraet. Ofte så står fælderne, som jeg nævnte, ude i uvejsomt terræn, hvor der ikke er alt for god mobildækning. Der skal være en god antenne på, og nogle gange har vi været nødt til at få en forlængerantenne på, som vi så sætter op i en trætop. Men også det er blevet bedre igennem tiden. Så er der også en stor fordel, at man kan programmere kameraet i marken. Der er nogle, der skal man for eksempel, hvis man skal skifte telefonnummer i den, så skal man have den hjem og have den sat til computeren. Det er lidt bøvlet, hvis man lige pludselig skal have en afløser på fælden. Så kan man med de kameraer, I bruger nu, der kan man faktisk sætte hjemme via telefonen og lægge et telefonnummer ind og slette et. Man kan også programmere dem op ude i marken, så det er i hvert fald en fordel at kunne det også. Så skelner jeg mellem 2 former for opsætning af fælder, når jeg stiller fælder op. Der er den kontinuerlige opstilling, altså hvor fælden den simpelthen bliver placeret på en god plads, og så står den bare der år efter år. Vi har nogle fældepladser, hvor der er stået, hvor fælden har stået igennem det samme sted igennem de sidste 14 år, og den virker stadigvæk. Det er igen det der med at finde de rigtige ledlinjer og finde den rigtige placering og få den til at passe ind i området. Og så er den midlertidige opstilling. For eksempel hvis vi observerer hvalpe, jamen så stiller vi simpelthen fælderne op cirka 50-100 meter fra hvor hvalpen er lokaliseret og lægger foderspor ud. Den kontinuerlige opstilling, der laver vi egentlig forarbejdet allerede hjemme ved køkkenbordet for at finde den rigtige placering i det område, vi nu har udset os, der skal stå en fælde. Vi tager et stort kortudsnit over området. For eksempel her. Hvis nu for eksempel vi vil sætte en fælde op på den side af Vestdal Fjord, jamen så tager vi simpelthen sådan et kortudsnit her. Så finder vi ud af, hvor vil morhund transportere sig rundt i terrænet. Det er jo sådan, at en morhund, den går, når den er ude og lede efter en mage, så kan den gå op til 25 km i løbet af et døgn. Så de transporterer sig rigtig meget rundt, men de bruger simpelthen ledelinjer, de naturlige ledelinjer til at gå rundt i terrænet. Her der, når de kommer sydfra, så vil de enten gå op af Klittangen her, eller også så vil de gå øst om Ringkøbing Fjord. De vil gå langs med Skjernå, enten østpå eller vestpå. Når de kommer fra enden af Ringkøbing Fjord, så vil de gå op langs med den kanal, der forbinder Stadelfjord og Ringkøbing Fjord. Men alt sammen, så giver det et overblik over, hvordan dyrene transporterer sig rundt i terrænet. Når vi så har gjort det, så tager vi et ortofoto af et kortudsnit, der er zoomet lidt ind. Vi har kanalen mellem Ringkøbing Fjord og Stadelfjord her. Der vil de, når de kommer sydfra, så vil de gå ind her, og så vil de gå op langs med her, så vil de gå enten vestom eller østom. Dem, der kommer op ad Tangen, de vil gå ind her, og så gå vestom og Stadelfjord, eller gå øst eller vestom omkring Vestdal Fjord. Når så vi ligesom har styr på det, så tager vi endnu mere, eller zoomer vi endnu mere ind, og så prøver vi ligesom at finde, hvor er de smalleste bånd mellem det våde terræn og så det dyrkbare areal. Der skal fælden stå.
Her der har vi lavet 4 fældepladser. Den der bruger vi ikke mere. Det var mere en observation. Faktisk har vi fanget lidt mink der. Jeg har også skrevet på, hvad vi har fanget de forskellige steder. Men vi har en fælde her. Den er rigtig god. Vi har faktisk også en herude på et smalt bånd her. Det er ligesom om, at de kommer ud på den spids der, og så skal de ligesom tilbage igen, eller også rundt. Den fanger også rigtig godt. Så har vi et smalt bånd der, og et smalt bånd der. Sammenlagt, hvis vi tager båndet herfra, der har vi igennem de sidste 14-15 år haft fælder stående den vej om, og så har vi den vej om, og den vej om. Lav lige en optælling. De sidste 6 år, der har vi fanget cirka 400 vorhunde bare på det stræk rundt her. Så de rigtige placeringer gør, at det lykkes. Så vær omhyggelig med det. Det er et godt forarbejde at gøre. Der er en anden ting. Når I nu har fundet en god fældeplads, så er det faktisk, hvis I har udstyr til det. Det er ikke altid, man har det. Men har man en ekstra fælde og et ekstra kamera, som man ikke lige står og skal bruge, så er det faktisk en fordel at sætte 2 fælder op med en indbyrdes afstand på omkring 25 meter. I den periode, hvor dyrene går i par, og man så fanger den ene, som vi så på en af de første slides der, hvor der lå en morhund hen foran fælden, og stod en bagved. Hvis man fanger den ene af dyrene der, og har en fælde stående i cirka 25 meter derfra, så bliver den makkeren, den bliver ved med at gå rundt om og venter på, at den, der er fanget, skal komme ud. Den går så, forestiller vi os, og bliver sulten. Og så kommer den i nærheden af den anden fælde, og så går den faktisk i der. Vi har faktisk jævnt hen været heldige at fange 2 dyr i de 2 fælder, vi har stående i nærheden af hinanden, når der kommer et par. Men det kræver ekstra udstyr, og hvis jeg ikke har ekstra udstyr, så vil jeg nok hellere sætte dem med 2 kilometers mellemrum, end jeg vil sætte dem op af hinanden. Men prøv det, hvis I har udstyr til det. At vi ikke sætter fælderne helt op af hinanden, det har vi prøvet, og så kan vi så ligesom bruge det samme kamera. Det fungerer ikke rigtigt. Det er ligesom om, det fylder for mig. Der er et eller andet, der ikke går op. Hvad det er, det ved jeg ikke. Men 25 meter fra, så de ikke kan se hinanden, det ser ud til at fungere. Hvad er din erfaring hvis I kun har én fælde, er der så stor sandsynlighed for, at man også får magen? Eller, det er det. Eller er den blevet skræmt af? Nej, det er det faktisk ikke. Vel at mærke, hvis ikke den sidder for længe. Altså få den ud så hurtigt som muligt. Og så få den ud, uden den stresser. Det kommer jeg ind på lidt senere. Det er vigtigt. Du ikke i fælden? Jo, jeg skyder den i fælden. Ja, okay. Jeg går til den, uden at forstyrre. Simpelthen, så den ikke opdager, men det kommer jeg ind på lidt senere, hvordan jeg gør. Den færd, som magen afsætter i fælden, vel at mærke, hvis den ikke bliver stresset, den gør, at magen ret hurtigt finder ind i fælden igen. Det er ligesom om, at den er tryg ved, at der er den færd. Vi har i hvert fald tit efterfølgende haft god succes med at fange igen, når vi først har fanget en. Så faktisk gælder det samme, hvis man har fanget et andet dyr. Altså det, at der er rovdyrlugt inde i fælden, gør, at fælden faktisk trækker lidt bedre. Så pas på ikke at stresse dyrene, når I for eksempel fanger ræv eller grævling eller mår. Luk dem lige så stille ud. Det virker. Den færd, der afsættes i fælden, det bidrager til, at det er nemmere at fange efterfølgende. Men når vi så sætter en fælde op, så er det vigtigt, at man får det dækket ind, så den falder ind i terrænet. Her der står den i en birkeskov, hvor der er meget mos, og der er lidt tagrør opvækst. Der bruger vi det til at dække mos til at dække kanterne af med, og lige stand lidt tagrør, vi fletter ind. Og så bruger vi mos til loftet og lige stand tagrør også. Bunddækket, det er tilsvarende. Det finder vi også i umiddelbar nærhed. Jeg plejer at sige, at det, man skal dække fælden op med, det skal kunne findes inden for 10-15 meter af, hvor fælden den står.
Så bunddækket, det er også noget, vi finder sådan i umiddelbar nærhed, som ligesom matcher den omgivelse, der er omkring fælden. Det får fælden til at se ud som noget, der er et naturligt element i det område, det står. Her der står, det er i en skov, sådan noget lidt lysåben trævækst. Igen, så bruger vi det materiale, nogle grene, noget græs, som er i området. Og igen, så prøv lige at lægge mærke til adfærden på de dyr der. Den er sikker. Den går ind i løbet af den næste halve døgn. Så brug billederne til at se, om opstillingen er rigtig. Det er rigtig væsentligt. Vi laver altid opstilling, så vi går ind fra den ene side af. Vi går aldrig ind foran. Prøv at lægge mærke til, at vegetationen her, den er ikke trådt ned. Det er den heller ikke derovre. Den fælde der, den har faktisk stået i næsten en måned, og vi har haft en del fangster i den. Der er faktisk en fangst i på nuværende tidspunkt. Men vi træder aldrig ind foran fælden, når vi håndterer fælden. Når fælden den er sat op, man har fundet en god plads, så trækker man et foderspor ud, cirka 500 meter ud til 2 eller 3 sider, alt efter hvordan terrænet er, for ligesom at fange dyrene ind. Det kan godt være, at man skal gentage det. Nu er det jo sådan, at når man bruger elektronisk anordning til at registrere, om fælden den er intakt, eller om man har fangst, så er reglerne jo, at man de første par døgn skal tilsyn den fysisk. Når man så er derude, så træk lige det foderspor igen. Når først der begynder at komme dyr til, så er det ligesom om, så er den færd, de vilde dyr, uanset om det er mor, eller grævling eller ræv, der kommer dertil, så er det ligesom med til at bygge noget op. Det tiltrækker andre dyr også morhunden. Så behøver ikke at trække foderspor mere. Og så er det ellers med at få fodret rigtigt. Det foder, vi bruger, det er ihjelkørt vildt. Reglerne siger, at man må ikke bruge vildt, som er fundet mere end 10 km væk fra fælden, for ikke at sprede vildsygdom. Det overholder vi meget strengt. Vi vil ikke være skyld i, hvis vi får lov til at sætte en fælde op et eller andet sted, at vi har så transporteret vildsygdom ind. Så vi tager ikke engang vildt ind, der er fundet ude på 10 km. Det er hellere på 2 km. Men ihjelkørt vildt, restaffald for ænder og gæs, vi har skudt i nærområdet, det er faktisk godt, synes vi. Især i månederne oktober til februar, hvor det egentlig naturligt findes i rigelig mængde i området. Det er ligesom om, så vil de hellere have det. Ost, det virker hele året rundt. Sørg for at få noget ost med en høj fedtprocent. Vi fik noget ost, vi kunne ikke rigtig forstå, vi kunne ikke fange på det. Det viste sig, at det kun havde en fedtprocent på 20. Om det var det, der var årsagen, eller det simpelthen var noget andet ost, det ved jeg ikke. Men da vi fik noget ost med en højere fedtprocent, det næste vi fik, det havde, jeg mener, det var 60%. Det virkede. Så det har også noget at sige. I hvert fald, når man bruger til fælder. På en baitplads, der tror jeg, det er mere underordnet. Altså, de ved godt, når de går ind i en fælde, at her løber de en risiko. Så det, der ligger derinde, det skal være attraktivt. Og så skal I huske, hvis I bruger ost, vi bruger også fiskepiller. Og det er vi faktisk, vi har ikke været alt for vilde med at bruge det, fordi ost har været rigtig godt. Men vi er begyndt at fodre på en anden måde, som jeg kommer ind på lidt senere. Den ser ud til at fungere rigtig godt. Vi har ikke genafprøvet det endnu, men den viser gode takter, og der bruger vi fiskepiller. Når I bruger de der typer bait, så skal I lige huske at få registreret jeres plads ved Marianne Kriel. Det er der krav om. Det er nemt. Det er bare at skrive til hende, så har I et svar dagen efter, at det er ok. Så få det gjort. Jeg synes, det er træls, at hvis vi ved at bekæmpe en invasiv art, er med til at sprede vildsygdom eller sygdom i øvrigt. Så få de ting i orden. Hvor det er det samme billede igen, men det er, hvordan vi fodrer. Vi går ind, som jeg nævnte, fra siden af. Fodrer ind igennem lågen, også fra siden af. Når vi stiller fælden efter fangst, så gør vi det også fra siden af. Vi træder aldrig ind foran fælden og træder vegetationen ned. Vi sætter ikke færd af. Når vi tager dyret ud, vi har fanget,
så tager vi det ud igennem foderlågen. Så alt håndtering sker fra siden af. På det andet billede her, der har vi lavet en sti ind 10 meter før fælden, og så laver vi en sti ind vinkelret på fælden og går den vej ind. Og når vi så har åbnet lågen og sat den til fangst, så smider vi simpelthen fodret ud igennem lemmen og lidt ovenover, sådan så det ligesom bliver bredt rundt her omkring. I det tilfælde her, der skal man ikke fodre op langs med siden. Der står fælden egentlig fint, og den har en god dække på siderne. Der skal man bare fodre foran. Men i det tilfælde her, der er det vigtigt, at man også får fodret lidt op på langs af siderne, sådan så at dyrene, når de går og samler foder op, så vender de sig til at have tråd og have fælden tæt på, enten på den højre eller venstre side. Og når de bliver dus med det, så er det ligesom om, så er de ikke så bange for at gå ind. Det forestiller vi os i hvert fald, at det er det, der lykkes. I hvert fald siden vi er begyndt at bruge det der, så har vi ofte haft fangster også på gamle dyr, som bare lige er kommet første gang og gået lige ind. Det fungerer godt på den måde her. Den nye måde, vi er begyndt at fodre på, det er, at vi ligesom har indtryk af, når vi har været ude ved fælden, så virker de lidt forsigtige. De vil godt have det, der er derinde, men er alligevel lidt forsigtige med at være der, fordi de kan mærke, at der er færre mennesker omkring. Der er vi så begyndt at simpelthen at lægge 1 kilo ost inde på den modsatte side af trædpladen. 1/2 kilo lidt længere ude, og så 1/4 kilo herude. At vi lægger så store klumper, det er for, at mor, eller hvad det nu er, der også færdes i området, ikke skal kunne fjerne baiten, bare ved at gå ind og hente det, og så gå ud igen. Hvis du lader os sige, at vi har stillet fjeren så hårdt, at mor ikke bliver fanget i den, så kan de ikke æde alt baiten på én gang. Så holder det noget længere. På den måde her, der har vi erfaring for, at det holder cirka en uges tid. Det betyder, at vi behøver ikke komme ud til fælden. Dyrene, som færdes i området, de føler sig uopdaget, har vi en fornemmelse af. Efter vi har fodret, nu skal jeg lige gøre det med fodring færdig, lagt ost ind i, så lægger vi nogle små stumper med ost lige tæt omkring, fordi det er osten, de helst vil have, har vi indtryk af. Og så bredfodrer vi simpelthen med fiskepiller her udenom. Sådan op langs med siderne også igen. Og så går dyrene her, og så kommer de tættere og tættere på, og der sker ingenting. De kommer ind i fælden, får det første stykke, uden der sker noget. En morhund, når først den har fået fat i ost, så kan den spise meget. Så nogle få timer efter, så kommer den igen. Og det ser ud til, at den type her, altså den måde at fodre på, der virker egentlig ok. Og jeg tror, igen for at gentage mig selv, at det er det, at de føler sig uopdaget, at det fungerer. Det tror jeg. Jeg vil også lige sige, at jeg ved ikke, om jeg har sagt det, men hvis vi fanger en mor, så lukker vi den simpelthen hurtigt ud igen. Når først vi har fanget den en gang, så går den ikke ind igen. Men den er med til at holde pladsen ren for rotter og mus. Så vi er faktisk rigtig glade ved at have en mor omkring vores fælder, fordi så er det ikke rotter og mus, der æder det, så er det moren, der måske alligevel tager noget. Men den bygger også en tillid op ved morhunden, når den kommer, at der er mor, som tager færdes i området. Så først den er fanget, så rører den ikke det ost herinde i. Så er det i hvert fald, hvis der er en mor, der går ind, så er det fordi, der kommer en ny. Og så er det bare at lukke den ud også, så er det overstået. Men den type fodring her, den er i hvert fald effektiv om vinteren. Om sommeren, hvor det er varmt, der tror jeg ikke, at den er helt så god, fordi osten den ligger og smelter og bliver dårlig. Men i hvert fald i de kolde måneder, der tror jeg, at den er bedre, den fodermetode her, end de andre. Ja. Nu så er det lige med morgen, den kommer aldrig igen. Nu har vi en rævevalp, der kommer ind 30 gange i år. Jamen rævevalp, de er dumme. Ja. Den bliver ved med at se det kan du blive ved med. Og iler. Selvom jeg malte den grøn med en spraydo, så bliver den ved med at komme. Ja, og en iler. Den går bare ind, og så ligger den, og så tænker den, nu kommer han igen, nu lukker jeg ud. Han må ud, og så fodrer han igen, og så kan jeg komme igen i morgen. Det er sådan, det er. I øvrigt det samme med en skovmor.
den er heller ikke til at holde ud. Men det er sådan, det er. Ja, så er der den midlertidige opstilling af for eksempel hvalpefælder. Der gør vi det, at når vi observerer et hvalpekuld, så sætter vi simpelthen så mange fælder op som muligt. Har vi 10 fælder, så sætter vi 10 fælder op. Det ser ud som om, at vi kan med rimelig succes lave 3 fangster. Derefter så begynder det altså at blive svært at fange dem. De lærer det lynhurtigt, at her er et eller andet galt. Så fang så mange som overhovedet muligt i første hug, og så rydde op i næste hug, hvis I kan det. Så mange fælder som overhovedet muligt. Vi sætter også som regel en stor fælde i midten, for eventuelt at fange de gamle dyr efterfølgende. Her er et eksempel på, hvordan vi har gjort. Det er jo faktisk den allerførste opstilling, vi lavede på det her, og den gav simpelthen succes med det samme. Vi stillede fælderne op, og så låste vi dem, og så lod vi dyrene vende sig til fælderne i et par døgn. Og vi lagde mærke til, at efterhånden så begyndte de at æde foret i alle fælderne, og det var tegn på, at de ligesom havde tillid til, at der skete ikke noget, når de gik ind i fælderne. Så på et bekvemt tidspunkt, som det passede ind i vores dag, morhunden, de er jo valpene, de er dagaktive, så der kan man godt låse det op, hvis man har en søndag eftermiddag eller et eller andet, så er det fint at låse dem op der. Så har man tid til at få dyrene taget ud, når der er fuld hus. Men vi låste fælderne op klokken 1, og den første den gik i klokken 7, og den næste 7:30, og den næste igen, eller nummer 3, klokken 8. Så valgte vi faktisk at gå ud og tømme, for vi vidste ikke bedre. Vi skulle egentlig have ladet den stå, og så fange i de sidste fælder også. Men vi gik ud og fodrede op igen, og så låste fælderne igen. Den første nat, der kom der ingen, men natten efter, der begyndte de at komme igen. Og det efterfølgende døgn, der låste vi så op igen. Og der kom den første ind, og den næste, og den næste, og den næste. Og efterhånden, så er de fleste inde. Der er en tilbage, som er særdeles forsigtig. Men med lidt tålmodighed, så lykkedes det også at fange den. Og i løbet af natten, der fik vi faktisk fuld hus. Og der har vi den. Og så fik vi fuld hus. Og der var faktisk ikke flere end de 8 i det kuld der. Det var et lille kuld. Vi fangede i hvert fald ikke, så ikke flere og fangede ikke flere. Derimod så var vi heldige med den store fælde. Vi fjernede de små fælder, så var vi heldige at fange de gamle dyr efterfølgende i den store fælde. Til hvalpe, der er det i hvert fald en rigtig god måde at gøre det på. Man sørger for at fange så mange som muligt i første hug. Hellere vente en dag ekstra, så de vender sig til at gå ud og ind, end at forhaste sig. Så er der aflivning, som vi var inde på lidt før, eller for lidt siden. Vi har en opfattelse af, at stressfærd, det påvirker mulighederne for at fange efterfølgende i fælderne. Så når I går ud og afliver, så tilgå fælden meget stille. Lad være med at tage gæster med derud. I hvert fald så skal de instrueres om, at de skal ikke gå og snakke og grine og forskellige ting. Gå stille ud, helst i den rigtige vind, så dyrene ikke bliver stresset og bliver skræmt. Ofte, når vi kommer ud, så ligger de bare lige stille og opdager faktisk først, at vi er der, når vi lige stiller kaliber 22'eren hen, og så skal til at skyde. Lige snart den er skudt, så åbner vi foderlemmen, og så hiver vi den ud lige med det samme. Det er sådan med morhunden, at når de udånder, så slipper de også det, de har i sig. Og vi har en forestilling om det holder eller ikke, det ved jeg ikke, men vi har en forestilling om, at morhunden de æder ikke samme sted, hvor de har latrin. Så skulle der ligge fækalier derinde, så se at få det ud. Men få dyret ud så hurtigt som overhovedet muligt. Simpelthen smide det ud, så det lander et par meter derfra. Vær lidt sikker på, at I har ramt den rigtigt. At den ikke lige stille kommer til sig selv og løber. Men få den ud så hurtigt som muligt. Lad være med at afsætte mere færd af dig selv, når I er derude end højst nødvendigt. Lad være med at begynde at dække op, fordi det ser rodet ud inde i fælden. Lad det hele ligge, som det er. Sæt fælden og foder. Luk lågen. Husk ind i det. Og så kom væk. Så virker fælden faktisk rigtig godt efterfølgende.
Altså den færd, som det dyr, der sad der i, har afgivet, den har en befordring for, at man har større succes efterfølgende. Niels Erik, Ja. hvis nu du kommer til at stresse det dyr der, Ja. så se den opdager dig, inden du får dagligt. Ja, Det er der stor chance for. Men så saftsætter den vel noget stresshormon, som kan holde tingene væk efterfølgende. jamen det er lige netop det. Det er derfor, at vi skal passe på at ikke stresse dem. Det er så Og det er irriterende, når det sker. Men i hvert fald vores opfattelse, det er, at så går der i hvert fald op til 14 dage, inden dyrene de begynder at finde ind i fælden igen. Men så, det er sådan, det er. Så gør rigtig meget ud af at komme til fælden uden at stresse. Og det gælder også, hvis man har bifangst. Tag en eller anden, vi bruger en jernstang, luk lige så stille lågen op, kom stille og roligt til. Som regel så stresser dyrene ikke, før du begynder at lave nogle vilde bevægelser. Sæt låsen ind, altså jernstangen ind, og så gå væk. Og så vent på, at dyret det går ud. Lad være med at presse det ud. Det kan godt være med en grævling, de er lidt dumme. Det kan godt være, at det var 10 minutter, inden de finder ud af, at lågen den er åben. Men så tørfer de lige stille afsted. Og så går man hen, fjerner låsen, fodrer igen, lukker lemmen. Og så er fælden faktisk god til at fange igen. Færd, som jeg nævnte tidligere, af ræv, grævling og mår, er også befordrende for, at morhunden også gerne vil gå ind. Den der rovdyrlugt, den gør, at de er trygge. Jamen, du åbner der fældeklappen bag. Du skal lige have fat de 2 klips af dem til siden og åbne dem. Det er da ikke foderlågen, du bare har. Jo, men det var den første, og derfor gik vi faktisk fra den der, fordi at vi kunne ikke komme til de der 2 klips. Den vi har nu, der er en bøjle på, som falder ned. Den kan vi vippe op, lige række hen, vippe bøjlen op og holde den op, løfte lågen op og så sætte den i hasp, så vi ikke behøver at komme hen foran. Det er jo en af årsagerne til, at vi gik fra den. Det var fordi, vi skulle ligge og rode derhen foran. Men jeg tror, det er den type, du har, ikke også? Så vi kan se det, når vi kommer ud, hvordan det fungerer. Det var sådan set det, jeg havde. Men bunden af fælden, Ja. dækker du den med mos, eller? Ja, den dækker jeg med det materiale, jeg finder i umiddelbar nærhed af, hvor fælden står. Det skal helst lugte af det samme. Altså, hvis man forestiller sig, at man tager en bal halm med ud, og så dækker man bunden op med det. Det er helt unaturligt. Så brug det, der er. Tag en spade, og så grav det af, og så læg det ind. Sørg for, at der ikke er pindstumper i det, altså grenstumper, som ligesom kan komme ud og lægge sig i klemme under lågen. Det, der ligger tættest på, hvor lågen den falder ned, det skal helst være rimelig fast, så det ikke ligesom bliver skubbet ud under, der hvor lågen den skal lukke i. Ja. Nu hørte jeg det ikke, men du plejer ikke at dække til i enden. Nej. Nej, og det ved jeg nemlig ikke, hørte jeg ikke, om du sagde, men det gør det også meget ud af, at der ikke er dækket til, Ja. så de ikke går ind i et I hvert fald til morhund, der er det, jeg har en opfattelse af, at de er ikke meget for at gå ind i et mørkt rum. De vil gerne have, at der er lidt lys, at der er lysindfald, så de kan ligesom, de kan overskue, hvad der er ude bagved. Altså morhunden er ikke særlig hurtig. Jeg tror, det er der, det kommer. Altså den skal sikre sig, inden den gør noget. Hvorimod en ræv eller noget andet, den kan hurtigt komme væk, hvis det er sådan, der sker noget lige pludselig. Så derfor vil jeg gerne have, at fælden der er så meget lys inde i fælden, og at den kan kigge ud igennem endevæggen. Det tror jeg er med til at gøre den mere tryg, når de skal ind. Har du ikke arbejdet med gennemgangsfælder? Jo, det startede vi faktisk med. Det, der skete, det var, at dyrene kom godt nok ind, og de gik også ind i fælden. Men når de er et halvvejs ind fra den ene ende af, så gik de om til den anden side, og så de halvvejs ind fra den anden ende af. Og i sjældent tilfælde, så passerede de trædepladen. Så derfor ret hurtigt fandt vi ud af at lukke den ene låge. Og det virkede simpelthen lige med det samme, da vi gjorde det. Men netop på grund af, at der skal være et vist lysindfald, selvfølgelig skal fælden dækkes af, så loven kræver. Men det, at der kommer lidt lys ind for enden, det er også en af årsagerne til, at vi gerne vil bruge en trådfælde.
Men har du en fornemmelse af, at der er forskel på forår og efterår? Altså ikke valpene, de store valpe, men gamle dyr. Ja. At der er forskel på, hvordan de går i der. Efter vi har haft lidt vinter, så er det ligesom om, når de så kommer ud, så vil de godt have lidt foder. Altså vi lader jo modsat jer, der har baitpladser og skyder, I holder jo. Vi har faktisk rimelig stor succes med at fange de gamle dyr. Når de skal op hver tredje dag, så vil de også godt lige have lidt foder. De ved godt, hvor foderet er. Så har vi egentlig rimelig held med at fange dem i den periode her også. Og der er ikke meget arbejde ved det. Hvis vi fodrer på den måde, som jeg viste til sidst, jamen så er der ikke så meget arbejde ved at komme derud og tilse fælderne. Så ligger foderet i den. Så vi har gode erfaringer med at fange her om vinteren. Også gamle dyr. Og flere spørgsmål? Så er tanken den, at vi efterfølgende går ud og i terrænet her og prøver at lave nogle opstillinger. Jeg har faktisk taget et ortofoto af det område herude, på samme måde som jeg viste i indledningen. Der er selve kortudsnittet, og hvis I lægger mærke til her, så er der nogle ledlinjer her i form af nogle vandløb. Der er også nogen fra den side af her. Så zoomer jeg lidt mere ind og ligesom ser, hvor er vegetationen. Den går ligesom her i det samme stræk. Og så zoomer jeg endnu mere ind. Det er her, vi er. Og så har vi et vandløb, der løber op her, og vi har et, der løber op der. Det er helt klart ledelinjer for dyr, der kommer op- og nedstrøms af de vandløb her. Vil du så, når du har et kryds der i vandløb, eller en samling af 2 vandløb, vil du så sætte fælden måske der, fordi så har du jo en i tre? Ja, hvis jeg kun har en fælde, så vil jeg helt sikkert sætte den her. Har jeg 2 fælder, så vil jeg sætte en her, og så vil jeg sætte en der. Ja, så er du på begge 2. Ja, men ved at sætte den dernede, hvor vandløbene samles, så får du sådan set fanget dyrene det samme sted. Det der med at lige sætte hjemme ved køkkenbordet og få et overblik inden, det er rigtig godt. Det sparer jeg for mange bekymringer og genstridigheder efterfølgende. Så behøver jeg ikke gøre tingene 2 gange. Det var ordene. De stikker flere spørgsmål. Ja, altså, det ser jo ikke godt. Så der skal nok blive lejlighed til det igen.